goal session er et område, hvor vi kan lave mere specifik og individuel træning af vores spillere. Så nu har vi et område, hvor der er masser af plads til den her form for træning, og hvor bolden bliver inden for samme område. Den forsvinder ikke væk, fordi vi er lukket inde, og vi har en masse mål, og vi har en masse udstyr til rådighed. René Frost, hvorfor har vi fra AGF's side investeret i Goal Station? Jamen, vi vil rigtig gerne forbedre vores træningstilbud, vores træningsmiljø for vores egne spillere herinde i AGF, og sekundært for vores samarbejdsklubber og spillerne i Østjylland generelt. Den individuelle udvikling af den enkelte spiller, den bliver mere og mere og mere vigtig i fodbold Danmark, og der er det her tilbud rigtig godt. Vi kan arbejde inden for hele det tekniske element. Det vil sige sig, at vi har pasninger, både af den korte og den lidt længere afstand, men vi har også vendinger og første berøringer. Og vi får også mulighed for at lave meget mere omkring orientering. Det vil sige, at det ikke bare er en selvfølge at lave en vending. Der vil faktisk være en orientering på det hele, for at skabe nogle gode vaner omkring det tekniske arbejde som fodboldspiller. Hvad håber vi, at det giver vores unge her på frontvejen? Vi håber, at de bliver bedre individuelt. De får nogle individuelle færdigheder, som de kan tage med over, når de skal spille det almindelige fodbold, kan man sige. Det her kan ikke stå alene, men det er et godt supplement til den daglige træning på fodboldbanen. Der er ingen tvivl om, at vi vil gerne have, at de skal løfte deres individuelle niveau. Det vil sige, at de skal blive stærkere på det tekniske område. Og det er det, vi giver dem nu en mulighed for gennem holdtræninger og gennem selvtræning og individuel træning med den her Goal Station her. Emil Lissing, du har lige haft fornøjelsen af at prøve vores nye Goal Station. Hvordan var det? Det var super fedt. Det er mega fedt herinde, fordi der er masser af mål, man kan afslutte på, og mange gode rebounder. Så det er fedt. Det var godt. Det var fedt at prøve noget nyt. Rent fodboldteknisk, hvad du kan få ud af det her? Ja, man kan for eksempel der er en orienteringsøvelse. Og så kan du også få masser af spark med rebounder, så du får den tilbage. Altså, nu har vi vores udviklingsplaner, så man kommer rigtig meget. Der er rigtig god udvikling, man kan lave derinde, også på de små baner, der er her. Vi får selvfølgelig et mega fedt arbejdsværktøj, som er mega motiverende for os træner, men lige så meget for spilleren også. Men vi får også data på det hele. Det vil sige, at når spilleren har kørt en tur igennem de forskellige øvelser, så får vi faktisk data på det med det samme. Det gør spilleren også selv, så spilleren kan klikke sig ind på sin telefon og se den her data her, hvor hurtigt de har været, hvor teknisk rigtigt det har været, og hvordan det er gået. Og det kan vi se også, og derfor kan vi jo sammenligne og vejlede os endnu bedre. Så det bliver ikke sådan en tilfældighed, det bliver ikke sådan en følelse af, okay, det gik sgu godt, og den her vending er god og sådan noget. Nu kan vi se det helt konkret på datadelen. Ja, det er fedt, fordi så kan man også selv se udviklingen i det, og have lidt indbyrdes dyster mod sine holdkammerater. Det er med til at motivere dig lidt mere? Ja, det gør det. Helt klart. Så kan jeg hele tiden se, så næste gang jeg skal træne herude igen, så kan jeg hele tiden prøve at presse mig selv, så jeg kan blive bedre og bedre.